altså nu hvor jeg sidder her. I dag, der skal vi lave noget, griner. Jeg har taget jus med. Favorit jus. Ikke bare være akavet sådan. Der er også gang, du går video, ja, så skal man ikke være akavet. Så skal man være sådan en vild art. Vildt, vildt. Som på Tinder! Jos og jeg, vi sad og snakkede her i går. Vi synes, det kunne være vildt grineren, hvis vi gik ind på Tinder. Hun fik lov til bare at swipe løs. Som på Tinder! Og det skal siges, at hvis I ser et profil lidt på Tinder efter den her video, som er min, så anmeld det, fordi jeg sletter min profil efter det her. Jos, skal vi ikke... Som på Tinder! Lige. Gør i gang, du må skrive lige, hvad du vil. Du må skrive... Prada, no! No, this is not good. Prada, kom til. Det store bolle show. Bror, skal vi lige se Sunny være skarp? Hey smukke, du skal ikke kigge så. Emil, det var dig, jeg mente. Hallo.